Og den var vi faktisk ikke i tvivl om, at den skulle med, når vi skulle spille de her kirkekoncerter. Så den øvede vi op sådan, på den måde, den bliver spillet der på pladen, og den er sådan lidt mere. Så en dag så kommer Thomas og siger, prøv at høre, fra et tv, hvis vi gør det. Og de kommer selvfølgelig også ind på døden, og taler om det. Og så hiver Larsen guitaren frem, så synger han det her nummer på den her måde. Og så siger Thomas, det synes jeg, vi skal. Vi kigger på ham og siger, jamen. Og så siger Thomas bare, altså hvis Larsen han kan, så kan vi vel også. Så her kommer Kim Larsens egen fortolkning af hans egen sang, som han egentlig dedikeret til Onkel Daniel dengang. Den hedder Halleluja. Halleluja. Vi er jo på besøg. Ser du ikke blomster, der vil slet ikke gå.